Ej, Thor. Nej, Thor. Var det noget med en Mega Mandy hoodie, plakat eller t-shirt? Så skynd dig ind på dme.youtube/merch. Hey, hey, hey allesammen, det er den Mandy El her, og velkommen tilbage til endnu en super fed video lige her på min kanal. I dag sidder jeg inde i Roblox sammen med Comkeen, og hvem er det, der også løber rundt sammen med Comkeen? Det er Thor, og så har vi SVBC 2011. Ved I, hvad vi skal i dag? Yeah! Vi skal spille en to-player tycoon med Comkeen og alle de andre. Ja, det bliver rigtig godt. Yeah! Yeah! Og giv lige videoen et like, hvis I er helt vildt hype på, at vi skal bygge en tycoon, hvor Comkeen han ikke snyder. Det bliver mega fedt. Hvad? Jeg fandt en energidrik på jorden. Det der, det er altså en Dr. Pepper. Det var bare lidt lov at sige. Er der sukker i? En Dr. Pepper. Sukker lige med energi. Og lige nu, der er Comkeen en Red Constructor, og jeg er en Red Manager. Mm. Okay, så det er min opgave at holde øje med Comkeen, og sikre sig, at han ikke gør noget, han ikke skal. Elden sidder fast i hovedet på mig, den der. Prøv lige at tage den væk. Okay, prøv lige at hiv. Sådan. Åh, så godt. Ej, nu sidder min fast. Okay, den er væk. Sådan. What? Okay. Jeg har 600 og nogen penge. Jamen, jeg har lige brugt nogle af mine penge på at opgradere forskellige ting herovre, ikke? Jeg spammer den her! Hvad er opgraderet muligt? Ja, jeg er socialt god. Åh, du har købt mere end mig nu! Jeg finder mig ikke i det. Jeg køber mere end dig. Jeg er sindssygt, ja. En materializer? Hvad er det for en? Nå nej, den skal vi ikke bruge. Du skal ikke stoppe brudt! Hørte du det? Den sagde... Jeg hørte, du bruttede. Det var Det var overhovedet ikke mig, det der! Jeg vinder mega meget af dig, jeg har allerede købt alt muligt stof. Hvordan har du fået den der upgrade der? Vi skal bygge den i dag. Den har bare købt. Nå nej, men det er mig og Comkeen. Vi skal bygge et gym. Altså et træningscenter. Lige nu ligner det ikke et træningscenter, men jeg er sikker på, at så snart vi får vores fabriksdel af træningscenteret op at køre, så er der slet ikke nogen tvivl om, at det her, det er et træningscenter. Ja, har jeg sige til det, mand. Du ved godt, ikke også, at der er folk derude, som vokser op uden træningscenter lige nu, fordi de er lukket på grund af coronavirus, ikke også? Jeg ved det godt. Hvis det bliver væk også, så kommer der til at være mennesker, som aldrig har set et træningslokale om nogle år, ikke også? Og ved du hvad så? Det her, så tænker vi tilbage på dengang. Vi lavede et træningslokale. Ja. Men se det? Ja, men jeg kan godt se, det her, det er faktisk et træningslokale. Blandt andet kan man stå herovre i hjørnet. Så kan man bare stå og svede herover. Det forbrænder altså bare kalorier, kom lige. Ja, Elin ved rigtig meget om træning. Han har engang trænet, nemlig. Jeg er god til at svede, i hvert fald. Han har engang været nede i træningscenter. Prøv at se, hvor meget foran jeg er, mand. Hvorfor er alle mine penge væk? Det er som om, mine penge døde, der bliver sagt ding dong. Også jeg tager dem bare her. Du kan jo trykke på den her knap, og så kommer der helt vildt mange penge ud af, har set det? Jamen, jeg har godt trykket, men jeg synes, det er alligevel... Nå, det var fordi, de andre stod trykket for mig. Okay, nu forstår jeg. Åh, hvor snyd! Nu forstår jeg. De skal da også trykke for mig. De skal det overhovedet ikke. Sådan. Åh, du slår Thor ihjel! Jeg er da ikke. Det er Thor døde selv. Det var fordi, Thor han har svedt for meget. Han dehydrerede simpelthen. Du slår Thor ihjel, mand! Han dehydrerede. Okay, der kommer lidt for mange bolde ud her. Det går helt galt. Jeg kan ikke købe en Mega Dropper endnu. Jeg har en Mega Dropper. Jeg mangler kun at købe en Mega Dropper 3. Jeg vil gerne lige have lov at sige, at mig og Comkeen har begge til at være træningscenter. Jeg synes ikke, det her ligner et træningscenter så meget endnu. Der er mange energidrikke-dropper, og det ved jeg ikke rigtigt, om er så meget fitnesscenter. Det er mega med et fitnesscenter. Det er det, det handler om. Når man kommer fitnesscenter, så handler det om at få energidrikke. Så høre. Man får energi til at træne op. Hov, hvem trykker på min... Der er ikke nogen trykker på min knapper. Tryk på Comkeens knapper, mand! Okay, vi har Hero King. Vi har en ny Hero King herinde. Kan du ikke få ham til at trykke for dig? Jo, syng lige Hero King-sang. Og kom ikke meget foran dig. Jeg har fundet træningscenter. Prøv at se her. Jeg står oven på nogle håndvægte nu. Er det træningscenter? Man kan stå oven på nogle håndvægte. Det er sådan, det fungerer. Det snobler godt. Prøv at se mine klodser herover. Jeg skal ikke se dine klodser. Prøv at se mine klodser. Hvorfor har du så mange klodser? Jeg troede, du havde færre klodser. Jeg har masser af klodser, og de skinner og alt muligt. Dine klodser er grønne klodser. Nu går jeg altså ud. Der må være noget mere til den her. Nu går jeg lige ud her, ikke? Vi kan købe. Herude, der skal...
Vi kan købe omklædningsrum her. Ja. Så har vi gjort det, mand. Omklædningsrum. Og hvis de købte bænke til 15.000? Det skal vi også have. Ja. Ah. Når man har haft en hård træning, så kan man sidde her på bænken, kom Kim, og drikke sig en Mountain Dew, som familie. Er det ikke en af de soler, man med flest kan nå af? Hvorfor? Har vi lige overhovedet ikke en, der arbejder i fitnesscenter? Kom Kim, prøv lige at se Karsten. Der ligner en, der arbejder i regnskabsafdelingen. Ja, men det kan selvfølgelig være, at det er ham, der har styr på finanserne. Det kan det sagtens være. Godt være. Men jeg kan kun købe de røde. Sådan. Eller, jeg kan kun købe de blå. Ja, vending machine. Ah. En ventemaskine. Ah. Okay, der er det mindste Red Bull og Gatorade. Det kan man godt finde i et fitnesscenter, men de andre, det er lidt mere tvivlsomt. Og videoen er sponsoreret af Sats Gaming. Sats Gaming? Ja. Jeg har altså lige købt masser af løbebånd heroppe, kom Kim. Det er jo bare lige sige. Godt klar, at taget koster 100.000, ikke også? Ja. Men jeg har lige brugt 50.000 på løbebånd, ikke? Ja, du kommer ikke til at få tag på dit fitnesscenter, nu siger det bare lige. Jeg vil have tag på mit fitnesscenter! Du får ikke tag på det til den pris. Shower room. Det kan du godt lide, hva'? Så må man bare stå der foran alle og være helt nøgen. Ja, det er lige dig. Det er meget smart. Så er der bænkpres op, mand. Så er der bænkpres. Jeg vil også. Der er bænkpres, kom igen. Hvorfor kommer de ikke ind og trykker på min grønne knap her? Jeg har købt så meget bænkpres, så det er helt utroligt. Oh my god. Så okay, hvis der er noget, folk elsker i vores gym, så er det at løbe på løbebånd og lige bænke bagefter. Måske samtidig, hvis man laver en Terry Crews. Hedder det gym, eller hedder det gym? Hedder det ikke gym? Det er godt, hvad det hedder gym, fordi det er y. Et gym? Kan det godt være. Du ved det ikke. Du troede, det hedder en hamster. Det hedder en hamster. Det hedder at hamster. Det er noget andet. Jeg vil sige, vi går meget op i at bænke og cardio og sådan noget. Har vi købt det hele nu, eller hvad? Nej, men der er også noget på parkeringspladsen. Det skal vi ikke have. Jo. Hvad med nogle våben eller sådan noget? Kan vi ikke få nogle våben, så vi kan jage de andre fitnesscenter væk? Det kunne være helt vildt fedt. Vi skal da have nogle våben, mand. Ja, du... Skal da have nogle guns? Kom lige og køb skiltet herude, mand. Rolig nu. Jeg skal lige have penge med. Penge med. Ja, altså, jeg prøver lige nu at lukke fansen inde i pengerummet, så de trykker på knapperne. Nu kører jeg altså i bilen her. Nu kører jeg hjem. Det gider jeg ikke, det der. Der er en rampe herover. Yes! Jeg fik en. Bike offroader. Sådan, mand. Det er jo den her. Det er ikke en fed bil, den her, men det er en bil, ikke desto mindre. Sådan. Jeg købte et skilt. Jeg købte et skilt, mand. Hey, Kim King, prøv at se min bil, mand. Hvad er det? Jeg er lige ved at købe den. Ej, hvad laver du? Jeg har lige købt min bil. Har du købt græs? Jeg vil ikke købe... Du skubbede mig ind i det. Jesus Christ. Det er ikke meningen. Nu kan jeg gemme mig her. Du finder mig aldrig. Offroader. Okay, El, prøv lige at komme her. Hvor skal du have det, mand? Jeg skal lige prøve den her, mand. Hvad skal jeg se? Tublet Gym Tycoon. Jeg synes, det er et rimelig skrælt navn, vi har givet til vores gym her. Kunne det ikke have heddet noget med... Giffelpumperne, eller... Giffelpumperne. Kom nu ud af den der bil. Hvorfor? Det er min bil. Jeg har noget sjovt, vi skal lave. Okay. Hvad skal vi lave, Kongin? Det, vi skal lave, vi åbner min dør her, og så åbner vi den næste dør. Og så kommer de alle sammen med herind. Og så lukker vi dem ind. Ja. Og så er de tvunget til at trykke på de grønne knapper. Det er en god idé. Hey, Thor, bliv lige herinde. Thor, der er fest herinde. Prøv at se, jeg har Dr. Pepper herinde, og sådan noget. Ja, Dr. Hvorfor kommer vi andre ikke herinde? De har regnet Vi skal have dem alle sammen herinde. Hvad laver Monty Marian der? Hvorfor kommer han ikke herinde? Der er hente, fest herinde, Monty. Eller hent den lige. Indtil vi kunne fange Thor, det er overhovedet ikke nok. Salim, der er fest herinde. Kom, Salim. Der er fest herinde. Salim, der er fest. Kom så. Salim for søren. Så er den ude. Okay. Så kan det gå. Så, arbejde hurtigere. Så vi har fanget dem nu. De skal trykke på den grønne knap. Ja, arbejde. Salim, du skal arbejde. Thor, du skal arbejde. Ja. Tryk på den grønne knap. I er fanget. Så går jeg lige ud og køber mig en ny bil for al den profit, vi laver her. De trykker ikke på den grønne knap, vel?
Okay. Nej, jeg kan godt høre, det er lidt af et problem. Motorcykel! Motorcykel! Prøv lige at komme. Vi prøver lige at lave elgefælden på dem. Okay, men jeg kommer... Nu skal vi se. Jeg kommer ind til nu. Kan man kun sidde bagpå på den her motorcykel? Er du klar? Jeg laver den nu. Nej, jeg er ikke klar. Kom her. Jeg er på vej. Ro på. Prøv at se. Jeg skal lige... Der er ikke så meget plads herinde, jo. Tag den. Jeg kan se nu. Jeg kan se nu. Okay, så prøv at se. Ej, Thor. Nej, Thor. Kan bare gå ind, jo. Og se, mit dæk eksploderer, ikke? Så kan I også komme ind. Værsgo, bare kom. Hvad laver du? Det der. Hey. Jeg greb dig. Hey, du fik en motorcykel. Jeg tror, vi har gjort det. Vi har bygget verdens bedste gym i Roblox. Jeg ved ikke, hvorfor vi... Har du taget min bil? Har du... Hvad? Jeg tror, det var min. Det er min? Jeg tror, jeg havde den med hjemmefra, den her faktisk. Har du set, der er sådan en skatebane herovre. Jamen, vi har bygget verdens bedste gym herinde, hvor der også er en skatebane. Lad os lige komme over til den gang. Det hedder Jime. Det gør der overhovedet, ikke? Jime. Vi har bygget mega fedt Jime. Har du set det, Al? Ja, jeg prøvede at køre op på den, det gik ikke så godt. Whee! Hey, kørte du ud over? Ja. Yeah. Det skal jeg lede med også, men den første bil, det kunne den altså ikke. Det kunne den altså ikke. Offroader. Den ser fast. Godt lavet, eller godt lavet. Den er mega skrald, den her. Jeg ved, den tænker det samme, nej. Stop med det der, kom King! Hallo? Du skal ikke sige sådan noget til mig. Nu kører jeg Thor ud over klippen her. Hvordan? Hvad? Ses, Thor? Vil du sige tak, fordi du så med, kom King? Tak, fordi du så med, kom King. Det var dejligt. Kan du, kom King, kan du sige, at de skal like også, hvis de kunne lide den? I skal like over på min kanal, hvis I kunne lide den. Og så vil Elin fortælle noget om Elins revanche. Wow. Ja, men der skulle have været det her Elins revanche show, ikke også, Kim, hvor jeg langt om længe skulle have taget min revanche over dig. Men desværre, så har vi blevet nødt til at udskyde showet til. At september bliver udskudt til. Det er september. Der kommer til at være Elins revanche i stedet for jer. Ja. Det er jo sådan, at coronavirusen er kommet i vejen, så vi har udskudt det til september, så vi forhåbentlig langt om længe kan få Kim ned med nakken. Ja, langt om lemme. Ja, langt om lemme, ja. Kender du ikke den? Langt om lemme. Tak for det. Tak for det, Sebastian. Husk at like videoen. Vi ses. Hej.